Ja, men øh, temaet for dagens forelæsning, det er Stoffer i natlivet. Vi kender jo alle sammen de her historier fra medierne om, at øh, det til synligheden skulle flyde med stoffer ud på danske diskoteker og natklubber. Øh, og de her heldigvis relativt få tragiske tilfælde, hvor, øh, hvor unge dør efter at have taget stoffer i forbindelse med en fest, får også naturligvis stor omtale i medierne. Men at dømme efter et øh, nyt dansk forskningsprojekt, så er det faktisk ikke helt sådan, det ser ud ude på de danske natklubber. Og jeg vil derfor gerne allerede her indledningsvis pointerer den her myte om, at, øh, at det skulle flyde med stoffer i det danske natteliv. De ting, jeg vil tale om her i dag, de baserer sig dels på et stort dansk forskningsprojekt, som blev offentliggjort i november 2010, og så baserer det på, sig på mit eget øh, phd projekt øh, som også beskæftiger sig med, hvad det handler om, når unge de går i byen og tager stoffer. Øh, så det, vi skal høre om i dag, det er altså dels øh, udbredelsen af stoffer i nattelivet, og så skal vi høre nogle af de unges egen beskrivelser af, hvad det er, det handler om, når de går i byen og tager stoffer. Det er også vigtigt her allerede her indledningsvis at pointere, at, at, at den måde, vi skal høre om stoffer på i dag, det er noget andet end, end det, som vi måske normalt lige sådan forbinder med ordet stoffer, som måske er misbrug eller narkomanen på gaden, der simpelthen har fysisk brug for stoffet for at fungere. Det, som, som vi skal høre om i dag, det er, det er stoffer til fester og i, i forbindelse med byture. Man kan sige, at det er sådan et weekendforbrug af stoffer. Og, øh, og det er det, som man i fagtermer kalder sådan et rekreativt stofbrug. Det vil sige, at det er altså stoffer, et stofbrug, som hører til i forbindelse med fritidsaktiviteter, som det er at gå i byen og tage stoffer, eller gå i byen og til fester er. Mit perspektiv på det her det er sociologisk. Og det vil sige, at det, jeg ser på, det er de sociale sammenhænge, som stoffer indgår i, og det er de, det, er det som, øh, hvad, hvad stofferne betyder for de unge. Det vil sige, at jeg beskæftiger mig altså ikke med sådan mere helbredsmæssige eller sundhedsfaglige aspekter af det at tage stoffer. Hvordan studerer man så natklubkultur? Man kan sige, at det korte svar er, at, at, man tager sine professionelle briller på, og så går man ud på natklubberne. Det er sådan set også det, vi har gjort i det her studie. Vi har, dels har vi lavet observationer ude på de her natklubber rundt omkring i landet. Vi har stået ude på natklubberne og bedt de her gæster, der kommer ind, om at svare på et kort spørgeskema. Så har vi bedt nogle af dem, der har svaret, at de har prøvet at tage stoffer, om at være med i et interview eller en fokusgruppe efterfølgende. Og endelig har vi fået nogle af de her unge til at besvare et længere spørgeskema på nettet. Det vil sige, at vi har altså forskellige typer af data, som vi kan trække på og kombinere med hinanden for at få nogle indsigter i det her felt. Det, som jeg fortæller om i dag, det baserer sig primært på den her den korte spørgeskemaundersøgelse og på de her interviews og fokusgrupper med unge med stoferfaring. Natklubberne. Hvad, er det, hvad vil natklubber sige? Jo, altså, for det første så gælder det, at de her natklubber, vi har været på, det er forskellige steder i landet. Der er både natklubber fra, fra store byer, der er natklubber fra forstadsområder, og der er natklubber fra forskellige provinsbyer. Derudover kan man sige, at, at det, der kendetegner de her natklubber, det er for det første, at de har et dansegulv. Det sted, man går hen for at danse, det vil sige, det er ikke bare, det er ikke værtshuse øh, eller, eller andre den slags øh, ting. For det andet, så henvender de her øh, de her klubber sig til en bred målgruppe af danske unge. For det tredje, så kan man sige, det er, det er kommersielle klubber, det vil sige, de er drevet med, med, med henblik på profit. Og det er steder, som, altså, som annoncerer deres arrangementer og som ikke er sådan nogle undergrundsmiljøer, hvor man skal kende nogen, der kender nogen, for at man kan få at vide, hvad der foregår her. Endelig er det også, har de her klubber også det til fælles at de alle sammen spiller elektronisk musik. Der er lidt forskel på dem internt. Nogle spiller sådan mere ensidigt, øh, altså har sådan en stringent elektronisk profil, og andre spiller sådan blanding, hvor de også spiller øh, radiohits, hitliste musik. Hvis vi ser på de her øh, der, de her unge der så kommer på natklubberne, så gælder det for det første at de er ganske unge. De har en gennemsnitsalder på 21 år. Og faktisk er det sådan, at 9 ud af 10 er under 25 år. For det andet kan vi også se, at 2 at ud af 3 er mænd. Og det er faktisk det samme, som nogle, af, som nogle internationale undersøgelser har vist. Så, så det er altså ikke så overraskende, at der er flere mænd end kvinder, der går i byen. Endelig kan vi også se hernede, at, at der er 50 procent af de unge i, i, de her, i den her undersøgelse, som, som er i beskæftigelse, og kun 42 eller 42 som er under uddannelse. Og når vi nu øh, har ved her, det her med deres alder, vi har deres øh, rimelig unge alder øh, i Mente, så, så er det lidt øh, pussigt måske, at der ikke er flere, der er i uddannelse. Og man kan sige, at det fortæller os noget om, eller peger på, at det er altså unge med, med penge mellem hænder, der, der er måske i særlig grad kommer på de her klubber. Og altså i mindre grad unge med en lang uddannelse bag sig. Når vi så ser på, øh, på stofferfaring, så kan vi hurtigt se, at de er noget mere stofferfarende end danske unge som helhed. Hvis vi først ser på hash, så kan vi se, at 58 procent af de her natklubgæster har prøvet at ryge hash på et tidspunkt i deres liv, i modsætning til 38 blandt de her 17-19-årige danske unge som helhed. Den her forskel er så faktisk endnu mere udtalt, hvis vi ser på hårdere stoffer, det vil sige kokain, amfetamin, så osv. Her kan vi se, at her er det faktisk 40 procent af natklubgæsterne, der har prøvet et af de hårde stoffer mod 12 procent af de her typiske danske unge, eller de 17-19-årige danske unge. Der er to ting, som vi er nødt til at huske, når vi sammenligner de her tal. For det første, at natklubgæsterne er ældre, de var i gennemsnit 21 år gamle. De her typiske danske unge er 17-19 år. Alt andet, kan man lige, kan, alt andet lige kan man sige, at sandsynligheden for at have prøvet stoffer ældre, eller større jo ældre man er. For det andet så gælder det også, at der er flere mænd blandt natklubgæsterne end, end blandt det her øh, udsnit af danske unge. Og mænd har også en større sandsynlighed for at have prøvet stoffer end kvinder. Så på den måde er det altså forventeligt, at der skal være en forskel mellem de her to grupper, når vi sammenligner dem. Men ikke så stor en forskel, som vi ser her. Den her forskel er interessant, netop i lyset af det, jeg sagde med, at, at de her natklubber jo ikke er de her undergrundsmiljøer. Det vil sige, at det er faktisk de steder, hvor de typiske danske unge kommer. Det er, der er ikke sådan noget. Øh, mærkeligt eller hemmeligt over de her steder. Vi skal huske på med de her tal, at, øh, at det de siger noget om, det er, hvorvidt man på et tidspunkt i sit liv har prøvet et stof. Altså det er, at man har prøvet det en gang, så tæller man også med i de her statistikker. De siger ikke noget om, hvor ofte, altså hvor hyppigt man har prøvet at tage stoffer. Og derfor kan det virke som voldsomt tal. De her to øverste tal siger heller ikke noget om, hvor, øh, hvor mange ude på klubberne, der har taget stofferne. Det er det, det nederste tal her, der gør. 11 procent, at de her unge, som vi møder ude på natklubberne øh, på de her specifikke aftener, fortæller, at de enten allerede har taget stof, eller at de planlægger at tage et stof i løbet af aftenen. Godt. Hvis vi ser lidt nærmere på, øh, på natklubgæsternes stoferfaring, så, øh, så kan vi se på den her, i det her diagram, øh, som viser øh, øh, kokain, amfetamin, ecstasy og ketamin, som altså er af de stoffer, som vi mest hyppigt ser. De, eller som hyppigst bliver nævnt, i, øh, i de her unges øh, fortællinger. Der er også alle mulige andre stoffer i spil, men dem, de er mere marginale, og det er sådan kun mere erfarne stofbrugere oftest, der har prøvet dem. Så dem vil vi ikke øh, fokusere på i dag. Når vi ser på det her diagram, så kan vi for det første se, at kokain og amfetamin er de stoffer, som, øh, som er de mest udbredte. Næsten 40 procent af mændene har prøvet kokain. Det samme gælder for amfetamin. Når vi ser på ecstasy falder det lidt, og når vi ser på ketamin, falder det lidt igen. Det, som der også er tydeligt ud for det her diagram, det er, at der er ret store forskelle på mænd og kvinder. Mændene er den mørkerøde søjle, og kvinderne er den, den lyse søjle. Så man kan sige, at mænd er altså i, i højere grad eller de er mere risikovillige end kvinderne i forhold til at eksperimentere med stoffer. Når vi nu ser på de her interviews med de unge, så bliver det ret hurtigt klart, at der er alle mulige forskellige måder at feste på, gå i byen på, tage stoffer på og i det hele taget øh, eksperimentere med det her. De her forskelle, dem prøver vi at samle i forskellige kulturer, for at prøve at tale om nogle af de her øh, karakteristika på en mere overordnet måde. Øh, vi prøver at skelne mellem det, vi kalder en mainstream natklubkultur natklub og en subkulturel natklubkultur. Øh, Inden vi går mere ind i, hvad de her to, øh, begreb, eller de her to øh, kulturer dækker over, så vil jeg lige kort øh, dvæle lidt ved selve det her begreb kultur, som er en, måske en lidt mærkelig størrelse. Hvad er det egentlig, vi snakker om, når vi snakker om kultur? Man kan sige, at, øh, at overordnet set kan vi sådan i hvert fald skelne mellem to forskellige måder at forstå kultur på. Vi har på den ene side det, vi kan kalde kultur som et gruppetilhør. Det vil sige, at kultur er øh, noget, der man betegner en gruppe, det er en gruppe, som man identificerer sig med, og det giver en et bestemt tilhørsforhold at være medlem, så at sige, af den her kultur. Det kan for eksempel være en fodboldkultur, det kan også være en national kultur, man kan sige, at man identificerer sig som dansker i forhold til eller i modsætning til for eksempel italienere. På den anden side har vi så det, vi kan kalde kultur som en forståelsesramme eller en værktøjskasse, som er den, der sådan giver os nogle redskaber til at navigere efter, når vi sådan orienterer os i vores øh, hverdagsliv, og så skal gebære det os. Det er altså det, der, sådan, der, sådan, øh, der er det vores øh, ordnede måde at navigere ud fra. Hvis vi igen skal bruge national kultur som et eksempel, så kan man sige, at, at nu bliver kultur sådan en mere overlæggende størrelse. Det er noget, vi kan trække på i forskellige sammenhænge, det er heller ikke noget, vi alle sammen behøver at trække på i lige høj grad, eller vi behøver ikke trække på de samme ting for at, hvad skal man sige, at, at anvende den her nationale kultur. Det er altså den her sidste forståelse, som er den, vi bruger i forbindelse med det her studie. Det vil sige, at vi ser ikke mainstream og subkultur som to forskellige grupper, hvor man er enten det ene, eller man er det andet, og definerer sig i modsætning til hinanden. Vi ser det i stedet for som sådan to forskellige måder at feste på så man kan vælge imellem og skifte lidt imellem efter behov. Så nu, i det følgende skal vi så prøve at se et par eksempler på, hvad er mainstream og hvad er subkulturel natklubkultur. Og, og, det er nogle helt korte citater fra nogle af de her interviews med de unge, der er med her i undersøgelsen, som vi altså har mødt ud på natklubberne. For det første, I det første her, så siger Stig, jeg kan ikke lide at tage det, altså kokain, op i byen. Jeg synes, det er for klamt og mærkeligt. Så skal man stå ude på det toilet der. Jamen, det er mærkeligt, William siger. Ja, det er også det, der afholder mig. Jeg tog som regel kun, når vi var samlet privat. Og Stig siger igen, det altså at tage stoffer i byen. Det er virkelig low life, altså. Virkelig sådan at gå ud og tage det som en narkoman. Det her citat, det kan bruges til at sige øh, tre forskellige ting. Vi kan for det første sige, at, øh, at det her med, at, øh, at stofbruddet, ikke accepteret på klubben, det gør at det skal tages i skjul. Det betyder at det ikke er en social ting længere. Det er ikke noget man kan være fælles om og gøre som en som en ting sammen, og derfor så bliver det uattraktivt for de her unge. Øhm, man kan også sige eller på, i, stedet for, så, i stedet for at være social, så bliver det noget der bliver henvist til toilettet. Det bliver forbundet med noget usølt, det bliver forbundet med narkomani. og det er ikke noget som de her unge, de kan se sig selv i. Derfor bliver det noget mærkeligt noget for dem. En anden ting, vi også skal sige, det er, at for de her unge, der er, der er stofferne ikke en central del af aftenen. Det, som det handler om, når de går i byen, det er at være med i det, som der sker på klubben, og være med i det her seksualiserede rum, som natklubben er, hvor man skal danse og flytte og snakke og møde nye mennesker. Det kræver en vis grad af kontrol, man kan sige. Det er sådan et ret kontrolleret kontroltab, som de her de stræber efter. En sidste ting at sige til det, og knytte til det her, det er, at det kokain, vi snakker om, det kunne også være amfetamin. Men det vil typisk være de her to stimulerende stoffer, som er, som er de fremherskende inden for den her mainstream natklubkultur. Det ser så lidt anderledes ud, hvis vi vender os mod den subkulturelle natklubkultur. Vi har her et eksempel, som er Emma. Hun fortæller, sådan fredag aften, så sidder man der og suger, det vil sige, at man sniffer nogle baner af kokain eller amfetamin. Og så går man i byen, kommer hjem lørdag morgen, og alle er 20 hej vilde dyr. Tænder for musikken, så bliver det lørdag eftermiddag, så bliver det lørdag aften. Du lægger ikke mærke til klokken, pludselig er det mørkt udenfor igen, så fortsætter man til søndag morgen. Enten så er det speed hele natten for at holde sig vågen, eller også så er det ecstasy, som folk ligger og blæser. Det igen, det kommer an på, hvilket humør man er i, og sådan nogle ting. Så altså i forhold til det, som Emma fortæller os her, så kan vi se en helt klar forskel i forhold til citatet lige før. I det her citat, der har vi for fast at gøre med en fest, der strækker sig over meget længere tid. Det er en hel weekend fra fredag aften til søndag morgen. For det andet kan man sige, at der er en meget større grad af fortrolighed med stofferne, kendskab til, hvilke stoffer man tager hvornår for deres specifikke effekter, så de virker på den måde, man nogle engang har brug for. Man kan sige, at det betyder også, at stofferne får en helt anden rolle. De spiller en meget mere central rolle i forhold til den her fest eller bytur. Nu har vi snakket meget om stoffer, der er en ting som vi ikke har nævnt endnu i særlig høj grad i hvert fald, men som er en helt central del af det her med at gå i byen i Danmark i hvert fald. Det er alkohol. Alkohol er for de fleste unge i den her undersøgelse et helt centralt element og spiller en helt central rolle i forbindelse med deres byture. Vi kan se et par korte citater. Først siger Tim: "Det er lidt forskelligt. Jeg har det sådan at hvis vi tager i byen, så vil jeg hellere drikke. Men til tider så bliver det også lige lidt af en joint." I et andet interview fortæller Mik sådan halvvejs altså på aftenen, så blev jeg enig med mig selv om, at nu gad jeg faktisk ikke tage noget alligevel. Fordi nu har vi det sgu egentlig rimelig fedt, og jeg føler mig bare fuld i stedet for. Og så lader jeg være med at tage noget. Men hvis han, altså hans ven, var kommet med det stoffet, så havde han nok også taget det alligevel. Så det vi kan sige, det er, at for rigtig mange af de danske unge, der er det at gå i byen uden at drikke alkohol faktisk utænkeligt. Det kan man ikke rigtig forestille sig. Stofferne er i stedet for noget, der skal suppleres sammen med alkoholen. Det skal passe, de her to ting skal passes ind til hinanden. Vi kan også se, for eksempel, som, som Mik fortæller her, at det her til stoffer er, er i høj grad noget, der er omgivet af spontanitet eller af tilfældigheder. Hvis stofferne de er til stede, så er man måske villig til at tage dem. Men hvis de ikke er der, så gør det måske i virkeligheden ikke så meget for aftenen her i byen. Så vi kan sige, at alkohol er vigtigt, både fordi at det er at det spiller en rolle i forhold til, om man, hvad skal man sige, tør at tage stoffer, får lyst til at tage stoffer i hvert fald, men også fordi alkohol faktisk er en helt central del af selve rusen og oplevelsen af at være på natklub. Opsummerende kan vi altså sige, at vi har set på nogle af de her forskellige måder at feste på, den subkulturelle øh, natklubkultur og den øh, mainstream natklubkultur. Øh, vi har set, hvordan stoffer øh, spiller en rolle i forhold til begge de her måder at feste på, men hvor det i forhold til mainstream natklubkultur ikke er accepteret, ikke er almindeligt udbredt at tage stoffer, og stoffer ikke er det vigtigste, så er det altså lidt noget andet i forhold til det her med den subkulturelle natklubkultur. Så vi kan sige, at hvis vi ser på de her danske natklubber som helhed, så er stofferne til stede, men de er ikke, de er ikke sådan almindeligt accepteret. Det er altså ikke noget, som er, som er, noget, man fører sig frem med, eller som er sådan specielt prestigegivende på natklubberne som helhed. Det er i meget stemte miljøer. Igen, som jeg sagde lige før, alkohol spiller en helt central rolle for, for, for danske unge, og det gør det også, når man tager stoffer, øhm, og, og det betyder, at det man søger, det er en bestemt cocktail, så at sige, af alkohol og stoffer, som, som skal mixes på en bestemt måde for at opnå nogle bestemte effekter. Endelig kan vi også sige, at det vi så tidligere var at der var den her markante forskel på natklubgæsternes stofferfaring, og på de her danske unge som helhed, deres stoferfaring. Og, og, den her forskel tyder måske på, at, at noget af det, vi har med at gøre, er sådan mere livsstilsfænomen. Altså, at det handler om, at man er orienteret mod at være sammen med sine venner, at gå i byen, at feste, og måske at fyre den af efter en hård uge på arbejde. Samtidig så, så, skal vi også huske på, at, at de tal, vi har set her, det er altså tal, der fortæller noget om, hvorvidt man på et tidspunkt i sit liv har prøvet at tage et stof. Det er altså ikke det her med, at det er hver weekend, man går i byen og tager stoffer. For rigtig mange af de her unge, der er det netop det her med det eksperimenterende, som det handler om. Det handler om, at man prøver nogle grænser af, og indimellem måske supplerer sin, sin alkoholrus med et, med et stof, når man går i byen. Og noget af det, som er rigtig betegnende for, for mange af de her unge i undersøgelsen, det er, at de i høj grad oplever, at de faktisk har kontrol med stofferne, og at det er noget, som de afgrænser både i tid og i rum, i forhold til, hvad de selv synes er acceptabelt for dem. Og de er i høj grad de altså ganske reflekteret omkring deres eget stofbrug. Man kan derfor sige, at det, som vi måske skal sådan rette vores opmærksomhed mod, det er altså de unge, som, som ikke har den her kontrol, eller som i hvert fald mister kontrollen på et tidspunkt i deres liv. Det er cirka en tredje af de unge, der er med i, i den kvalitative undersøgelse her, som, på et tidspunkt for, eller som fortæller om, hvordan er, at stofferne på et tidspunkt har betydet eller haft negative konsekvenser for deres... Skole, arbejde, familieliv. Og det er altså dem, som vi måske skal rette vores opmærksomhed mod, mod og, og prøve at, at hjælpe til, sådan at de kan tage hånd om deres eget stofbrug igen.